Det er vigtigt at overvåge klimaet på vores museer, så vores kulturarv ikke forgår. Derfor har Profort udviklet udstyr til måling og registrering af klimadata. Vi har blandt andet udviklet Klimaspot til måling af temperatur og relativ fugt, og Luxspot til måling af lys og UV-stråling. Klimaspot opdager mikroklimaer, der kan opstå i montrer og f.eks. bag malerier. Luxspot opfanger uønsket belysning, der kan skade udstillede genstande. Måleresultaterne opsamles af en af vores centraler. Vi har 2 centraler. Piglo til installationer på mindre museer eller udstillinger på eksterne lokationer. Piglo til de større museer med flere rum og etager. Både Piglo og Piglo har mobildata igennem SIM-kort og dermed adgang til vores server MasterView. MasterView opsamler løbende måledata fra de installerede detektorer og kan tilgås på både PC, tablet og smartphone. MasterView er vores online platform til styring og overvågning af centraler og måledata. Her kan du logge ind med din personlige brugerprofil. På kortet kan du se, hvor din installation er placeret og se måleresultaterne grafisk. Din personlige brugerprofil kan skræddersys til dine behov. Du kan fx bede om at få en aktiv alarm, hvis måledata overskrider en fastlagt grænse. Hvis I i forvejen bruger vores alarmdetektorer, vil der i alarmen allerede være indbygget temperatur- og relativ fugtmålere. Så kan du holde øje med teori, temperatur og relativ fugt samtidig.